Omsavnsled til grundled. Omsavnsled er en bolle med et kryds indeni. Du finder det på samme måde som gensagsled, men efter ordene være, blive, hedder og synes. Og alle bøjningerne af ordene, så bliv og vær. Du finder det ved at sige hvad plus bolle plus kryds er lige med omsavnsled til grundled, og bollen skal være. Være bliver hedde og synes, eller en bøjning af det. Her er et eksempel. Hvad hedder jeg? Jeg hedder Ditte, så derfor er Ditte omsavnsled til grundled, fordi hedder er et af ordene, som gør det til et omsavnsled til grundled. Her er et andet eksempel. Jeg blev sur. Hvad blev jeg? Jeg blev sur. Derfor er surt omsavnsled til grundled, fordi at blev er en bøjning af en af ordene.